Hej. Vi vil gerne snakke om VK-regeringens udenrigspolitik i forhold til nogle kritikere. Ifølge VK-regeringen havde vi en aktivistisk udenrigspolitik, som Anders Fogh faktisk kaldte en revolution i udenrigspolitik fra tilpasnings til aktivisme. Der var dog desværre mange kritikere, der var mange kritikere, der mente, at vi var gået den anden vej rundt, nemlig fra aktivisme til tilpasning. Og de mente, at vi var gået den her vej, fordi vi er under så stor påvirkning af USA, og faktisk mente, at der er to fuldstændig fejl. Det ligger under huden, at Danmark helst skal tilpasse sig ydmygt, villigt og passivt til, hvad de dominerende europæiske stormagter siger, sagt om den gældende udenrigspolitik under 2. verdenskrig. Anders Fogh mener, at dette ikke er et holdbart argument, da der under 2. verdenskrig var andre præmisser, end der er i dag. Kritikerne mener, at han har forstået de militære midler forkert. De mener ligeledes ved fejlagtighed og eftergivenhed opstår ved en realistisk stat, hvor det kun handler om at overleve, fordi han danner grundlag i 1990'erne for en VK-regering. Forgængere førte en aktivistisk udenrigspolitik med et militært indhold. VK-regeringens nyere opfattelse på det militære område er gået fra civil til statistisk. Den danske regerings internationale politik benytter sig også af direkte krigshandlinger. Hej. Det var godt nok godt.